Mit navn er Jonas Odder. Jeg er 33 år, og hvis man ikke kan høre det, så kommer jeg fra København af. Og jeg er flyttet til Aarhus for 3 år siden og læser det, der hedder 3K, kristendom, kultur og kommunikation. Og til dagligt der arbejder jeg ved siden af som kirketjener i Frederikskirken. For et par år siden der fik jeg en ny drøm, at det er, at jeg gerne vil gøre en forskel for andre mennesker, og det besluttede jeg mig for, at jeg godt kunne tænke mig at blive præst. Og det er en drøm, jeg er i gang med at få udfyldt. Det er i gang med noget, der hedder paragraf 2, som de fleste nok ikke ved, hvad er. Men det er ikke akademisk vej til at blive præst i folkekirken. Det vil sige, at man bliver godkendt af en biskop, og jeg snakker med biskoppen i Aalborg, og biskoppen i Aalborg vurderer så, om du har de fagligheder, der skal gøre, at du kan blive præst, uden at skulle kunne hebraisk og latinsk. Og der er et godt stykke henad, og hvis alt går, som det skal, så skulle jeg gerne være præst i folkekirken om 2 år. Jeg tror, det handler om, at jeg selv har været allerlængst nede. Jeg har levet et liv i overhældingsbanen. Jeg har levet et liv, de fleste som 33 år, er ikke ved at tage en professionsbachelor. Så det er ikke det normale på den uddannelse, jeg går på. Men for 10 år siden, der begyndte jeg at være selvstændig. Jeg har arbejdet med telemarketing, altså telefonsalg, hvor jeg faktisk har haft den næststørste virksomhed i Danmark, hvor vi havde 300 ansatte. Og det kørte det hele, men hele det her liv i overhældingsbanen med stoffer, altså især kokain, blev et misbrug. Og jeg havde måske også tendens til at have en dårlig moral. Og især behandle kvinder og andre omkring mig ikke specielt godt. Og det gjorde jeg en dag, der sagde min krop stop, og jeg fik en blodprop i hjernen. Og jeg endte på hospitalet og lå på intensiv, og lå faktisk så lang tid på hospitalet, at hele min omgangskreds og min hverdag var sammen. Og også min psyke, det vil sige, at jeg kom helt ned og ramte bunden, og efter jeg ramte bunden, så besluttede jeg mig for, at jeg kunne godt se, at jeg var et sted, som jeg ikke ville være, og et sted, jeg måske ikke følte, at jeg passede ind i virkeligheden. Så jeg tænkte, at jeg ville gøre en forskel. Og det startede med, at jeg ville arbejde med NGO-arbejde, altså som jeg også har gjort igennem telemarketing, fordi vi var de største i landet til at hjælpe velgørensorganisationer. Men så da jeg kom på 3K og faktisk blev troende, fordi det har jeg ikke været før. Jeg kommer ikke fra en troende familie, så jeg har kun været troende de sidste 4 år. Og der fandt jeg ud af, at det igennem at være præst, at jeg kunne gøre noget andet, som jeg ikke kunne i en NGO. Nej, jeg er slet ikke vokset op med tro. Altså, min mor, hun også min far, men mest min mor. Min mor er opvokset i den tid, vi kan kalde det hippietiden, hvor hun har taget på Roskilde Festival som 16-årig og har rendt rundt i 5 dage nøgen, fordi hun ikke kunne have tøj på. Og samtidig med, når jeg blev opvokset, så skulle jeg ikke kalde min mor og far, jeg skulle kalde dem Søren og Lisbeth, fordi jeg selv skulle kunne vælge, om det var min mor og far, eller hvad de var. Og det er en dejlig opvækst, og det var en skøn opvækst, men det har ikke givet mig anledning til at tro på Gud sådan rigtigt. Men da jeg bliver i konfirmationsalderen, hvor alle andre skal konfirmeres, så siger jeg faktisk, at jeg tror på Gud, selvom jeg ikke er blevet døbt. Men det bliver ikke taget så seriøst i den tid, så det er faktisk, når jeg skal døbes, det er en lidt sjov historie, jeg skal døbes, det skal man